Grønlandsk 1. Lyt og gentag. Og amma, amma, ved i nærheden af den, erkani, erkani, ved specifik, specifik erkani. Bisifiyup erkani. A. Mit. Mit. Ud af huset. Illumit. Illumit. Jeg. Uanga. Uanga. I. Mi. Mi. Inuk. Numi. Numi. En gang. Niku. Niku. Han boede engang. Najuaqarniquvoq. Najuaqarniquvoq. Han, hun, una. Una. Dette hus. Illumanna. Illumanna. Det. Una. Una. Der er vi. Er vi una. Er vi una. Hans, hendes, a, a, hendes hus, illua, illua, du, illit, illit, som, dut, dut, som en bil, bil i dut, bil i dut, havde, gra, gra, Ida havde en bil. Ida har en bil. Ida biler bok. Ida biler bok. Med. Ilagaluhu. Ilagaluhu. Med Erik. Erik. Ilagaluhu. Erik. Ilagaluhu. Til. Mut. Mut. Til rakordok. Rakordumut. Rakordumut. Gør ikke sådan, du. Damalionnak. Damalionnak. Stop.
Du. Unehit. Unehit. Men. De siger ne. De siger ne. Være. Uvok. Uvok. Den er en hund. Rimi uvok. Rimi uvok. Min. Ra. Ra. Min mor. Anana ra. Anana ra. På. Mip. Mip. Jeg er på skolen. Du fimibunga. Du fimibunga. Ha. Ka. Ka. Jeg har et hus. I slukker bunga. I slukker bunga. Jeg, ham, vara eller bara. Jeg ser ham, der gu ara. Der gu ara. Det er ham, der sadana. Das Satana.